hvis man vil være en god ingeniør, så skal man lære både at bruge sit hoved og sine hænder. En ting er ligesom det teoretiske at vide, hvad det er, man skal gøre, og så gør man det, og så virker det jo ikke. Og så prøver vi igen. Sådan er det at være ingeniør. Alt det, man lærer i bøgerne, det er selvfølgelig noget viden, man skal have. Men alt det erfaring, man kan få inde i et laboratorie, det vil gøre sindssygt stor forskel på arbejdsmarkedet efterfølgende. Hvis man brænder for det her, så er det jo en perfekt legeplads. Noget af det, der er rigtig fedt ved den her uddannelse, det er, at vi kommer til at kunne arbejde så meget sammen med virksomheder. Det, der er virksomhedernes udfordringer, det tager vi ind og gør til vores studieprojekter. Det er ikke bare en ting, vores lærer har fundet på, at de synes kunne være sjov at rode med, så er det fordi, det er noget, der også kan bruges i virkeligheden. Vi går vel alle sammen et eller andet sted og drømmer om at bygge noget, der bare er banebrydende. Vil du være med?